Vi er begyndt. Ja, vi er ikke begyndt. Vi er begyndt. Ja. Okay, vi joiner en server, Jeppe. Er du klar? Er du klar, Jeppe? Er du klar? Hvilken er den? Den grønne? Den grønne. Og så... Jeppe, jeg er... Sith. Jeg bor på 1. Jeg er Sith. Er du Sith? Okay, godt. Hvor er du? Dig? Nej. Dig? Dig? Det er dig. Jetpack. Hænderne op. Hvor er du på det? Jeg er oppe i loftet. Jeg var oppe i loftet. Jeg skød en raket afsted. Jeppe, hvor er du? Jeg er ved siden af mand, der står på en blå. Kan du godt se mig? Var det ekstremt, den der? Jeg er oppe i skuen. Der var en. Jeg ved ikke, hvad der hedder på eller på. Jeppe, hvor er du så? Flyver. Okay, vi går hen til glasset. Ja, jeg ser det. De slasker mig bag i. Der er metodemassen. Red mig. Det er op på det grå træ. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Okay, Jeppe, vi går hen til glasbygningen. Hvor er du? Men vi går hen på oven på glas. Okay, jeg hopper. Dernede. Du er oppe i det. Stop. Hvor er du på det? Jeg er oppe på toppen af glasbygningen. Nej, hunden. Stenhunden. Jesus Christ, flere. Seriøst, flere. Jeppe, jeg er oppe på glasset. Jeg så det godt flyve. Men jeg er ligesom i gang med gigakamp hernede. Ammo. Nej. Nej, jeg fik det der acid. Et acid. Der er meget ammo her. Det er ammoen. Ammo-arm. Jeg har kun en rocket launcher tilbage. Og nogle skud. Der har jeg det. Jeg har ikke flere skud, Jeppe. Ja, så må du ned og hente nogen. Jeg har en jetpack. Ja, jetpack. Hvad er jetpack? Aldrig. Jeg bliver saber. Ammo boy. Jeppe, jeg tænker mig at dræbe en med min gun. Jeppe, jeg dræber en med min gun. Nej, jeg dræber en med min gun. Jeg får idé. Nej, altså slår ham til døden. Jeg vil backstab. Ja, en Luke Skywalker. Du har på råd. Simpelthen. Og jeg vil have bilen. Det skal straffes. Ja. Jeg fik min hævn. Jeg dræbte Luke. Jeppe, vi mødes op på glasbygningen. Ja, jeg kan godt se dig. Jeg putter lige min jetpack. Jeg er faktisk ret godt lide om det her Duke. Den der benmand. Spooky. Hey, nu kan man ikke se dit noob. Mit noobskin. Ja, man kan ikke se dit noobskin. Nej, en anden video. Wow, rocket launcher. Er det ikke bare lidt kedeligt, du bare står der? Jeg skal ned og skyde nogen. Okay, jeg går ned og slår nogen.
med min gun. Nej, du skal skyde den. Okay. Ja. Nej, jeg døde. Lea! Så skift. Okay, jeg skifter til... min brød og plukkede den med en rocket launcher. Jeppe, jeg er Boogie. Og sådan med det. Jeppe, jeg er Boogies. Jeg er Og sådan med Doogie. det. Jeppe, jeg er Boogie Doogie. Er du bubidyre? Ja, jeg er Boogie dyret. Det var overhovedet ikke. Ej, jeg er Doogie. Du dræber. Obi-Wan. Der er 2 Obi-Wan. Det må være Obi-2 og Obi-Wan. Jeppe, jeg dræbte en. Der er jeg også. Nej, jeg dræbte en med lyn. Jeg kæmper mod Lea igen. Ej, jeg har dræbt den samme 2 gange i træk. Hun er mega easy. Men hun er åbenbart god, når du bruger hende. Ja, hjælp! Luke, Obi-Wan er efter mig. Nej, Obi-3 og Obi-Wan. Nej, Obi-3 og Luke. Men lidt, Jeppe, har du Han kan sende lyn med sin knogle. Jeg dræbte en med det, Jeppe. Jeg har dræbt 2 med den nu. Er du Dooku? Ja. Seriøst, jeg skal snart købe en af de andre. Nej, jeg fik... Jeg har næsten råd på det. Mhm. Altså, jeg har næsten råd til at købe en på livstid. Hvad? Jeg har næsten råd til at købe en på Republikken på livstid. De plukker mig. Hvad tænker du? Nej, Grievous eller noget. No, vi tabte. Halløj. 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 Bobo. Her. En forræder. Flyk ham. Bobo. Go. Flyk ham. Jeg skal ikke forstå. Så kan man godt høre, hvad jeg siger. Ja, tror jeg. Oh, Nå. Okay, skal vi tage en omgang mere? Hvad siger tiden? 7. 7 minutter. Ja.